Ah, ja. Ah, fuck. Bum. Hvad er det sammen? Velkommen til vloggen. I dag skal jeg efter lige omkring 2 måneder faktisk ud at se fodbold. Det er FC Midtjylland, der hjemme møder Esbjerg. Sjovt nok, de to hold, der også MSO var ude at se sidste gang, da de sluttede sæsonen af. De har tabt en træningskamp til dem sidenhen. Så der står 2-0 i Esbjergs fører, kan man jo sige. Klokken er så kun 19 nu, så der er lang tid til, at jeg skal derud. Men jeg starter bare vloggen nu, og så ser vi, hvad det bringer sig. Hvad så vinder du? Vinder du, hva'? Du er rigtig med dig. Der er hjemme lavet pølser. Jeg er klar. Jeg er klar. Ja, jeg kan filme. Filme nu. Kan jeg lige på spise? Nej, det er til dig. Jo, ja. Du skal tænde op i din mund. Du skal vente, mens jeg skal optage dig. Det er der, når forvandet høver, ikke? Ja, det er der. Ja. Ja, så er det ved at være tid til fodbold. Jeg smutter lige hurtigt hjemad for pakke det, der nu skal pakkes, og så smutter jeg ellers til fodbold senere her i aften, så vi ses på det tidspunkt. Jeg ved ikke, om man kan se det nu til at til fodbold, men spørgsmålet er, om den bliver aflyst. Det ser sgu ikke godt ud, men jeg smutter i hvert fald ud på stadion, så må jeg se, hvordan det ender. Yeah.
der 0-0. Ja, det er okay, men du vil bare tage den pæn anden eller anden gang. Ikke super godt til dig. Så skal vi til at starte anden halvleg. Jeg håber, de kommer tilbage, men der er jo ingenting. Der er sikkert, så anden halvleg starte. FC Midtjylland, de vinder 1-0 på en sindssyg scoring af Michael Andersen. Fantastisk. Eller en elendig kamp, men en sejr, en sejr. Det er det vigtigste. Jeg tror bare, jeg takker af til. Tak fordi I så med på dagens vlog, og så like, subscribe, og ses igen, når kommer ind i videoen.